Det er den store, ikke? Og så er der medium. Og så er der mini smalls. De forstår ikke deres parter for smand, for jeg overtog låter som har op og tand. De forstår ikke deres parter for smand, for jeg overtog låter som har op og tand. De forstår ikke deres parter for smand, for jeg overtog låter som har op og tand. Sådan er bare været, han er helt slut på alt det. Det er den her vej, og det er det her, man gør, og det er her til højre. Hvad kalder hun der, Benny? Smelly Jams, Jenny Dance, Jenny from the Block, Benedicta, Jenny Bams, and then Mini Smalls. Mini Smalls. Did they just use it on another foot? Hey, Mini. Nu er vi endelig ved at bygge det, og vi er på vej op og lave smag på træ med Nicolas. Deres parter for svamp, for jeg overtog låter som har op og tand. De forstår ikke, deres parter for svamp, for jeg overtog låter som har op og tand. Come over here. I want to talk to you. It's Minnie. Minnie Smalls. Let's get us. Holla at your boy, man. Og med mig i studiet har jeg nu fyren, der står bag P3-tunnel i den her uge, Casey. Godmorgen. Godmorgen. Er det morgen, far? Ja, det er morgen. Jeg er næsten lige stået op. Gik du sent i sengen? Jeg går altid sent i sengen. Og så skal også rappe ligesom Minnie Smalls. Hey, it's Minnie. Easy on the bombs, flex. Fuck yeah. Fuck. Mini, yo, mini smalls. Mini, vi lavede. Nej, lukker mini dørene. Mini smalls, aka smallest nigga in charge. Vi lukker bare dørene på os. Wow. Hvordan er det at have din første officielle single i radioen? Hvordan føles det? Det er jo den vildeste følelse, fordi at netop som du selv siger, det hele starter på YouTube, og det er det her YouTube-fænomen. Og så at gå fra YouTube til radioen er jo er det vildeste, og jeg tror ikke engang håbe på, at jeg ville få en uge, som går lige. Og når man så endelig får det, så det er jo, det jo endnu vildere, du ved, ikke? Ja. Så det var sådan, det fedeste, der kunne ske, og det er helt sindssygt at høre sig selv i radioen, det var helt vildt. Han var for fint med til at blive Mickey, så han blev Mini Mouse. Han blev bare Mini Smalls. Han brugte sådan en lille hul i sin væske. Han kunne kun i dukketøj. Dig blandt andet, Casey. Ja. Jeg var inde på det lige før. Det her med, at meget af det startede via YouTube, og jeg kalder dig nærmest et YouTube-fænomen. Ja. Kan du ikke forklare, hvordan det hele startede? Det hele startede med, at vi altid lavede musik, eller i hvert fald i mange år. Hvem er vi? Vi det er BOC, det er min rapgruppe, som består af en hel masse forskellige drenge, som blandt andet Benny James, som jeg kommer lidt mere ind på, og så Chili, som også er med på det her Nicky J-nummer der. Men så, vi havde så et studie, hvor vi så så har lavet nogle numre, og Benny siger en dag, lad os prøve at lave noget grind på dansk. Og jeg er sådan, ja, det kan vi godt, og nu ligger det her værste og sådan noget, og han synes bare, det er mega fedt, og ja, vi gør det. Og samtidig har han lige været i England og købt et kamera, et HD-kamera. Og vi er sådan, ja, lad os prøve at skyde musikvideo, og hvad gør man med sådan en, når man er færdig med den? Og da den var færdig, så var vi sådan lidt, okay, nu har vi den her video, hvor skal vi smide den hen? Og så var han bare sådan, ja, YouTube, det er det mest tilgængelige, det kan alle følge med på, og sådan, ja, det prøver vi. Så kom den op på YouTube, og så lige pludselig så på sådan en dag havde vi allerede 5.000 views. Og det var sådan, der var vi sådan, åh, 5.000 views, det er fedt, det var ikke, ja, det var meget. Og så får de second hand beats. Hvis second hand kom, så får I second hand beats. Følger. Ellers, du ved, Slim TV, hver dag for jer, hver dag for os. Så står der jo mine ifølge med, vi gør det bare for dem. Du forstår godt. Begyndte at lave flere videoer, men hvornår tænkte du så, okay, nu rykker det her? Altså, nu begynder det at tage fart, det her. Hvornår tænkte du det? Det tror jeg faktisk først, jeg gjorde, da den første video ramte 50.000. Hvornår var det? Altså, er vi tilbage? Hvor langt er vi tilbage til nu? Ja, der er vi måske et lille år tilbage. Ja. Det er, altså, nu er du så blevet P3's undgående, vi skal selvfølgelig høre nummeret lige om lidt. Ja. Men havde du nogensinde regnet med det? Altså, jeg mener, har du regnet med, at det skulle komme så vidt, som det er på vej til nu? Og du har altså også spillet i løbet af sommeren en masse koncerter, og så hørte vi da også lige arbejde sammen med Nick og Jay. Ja. Jeg ved ikke, om jeg havde regnet med, at det ville komme så langt. Jeg havde håbet på det, og jeg havde håbet på, at det ville blive så stort, fordi det er jo min største drøm, og det er jo det eneste, jeg vil lave i mit liv. You mean talk to him, man? Yes. Ja. Fra Klampenborg til Rungsted til Charlottenland. Klampenborg til Rungsted til Charlottenland. Rungsted til Hamtonen til Helsingør, du ved, vi har. Er det ikke lidt whack at lave musik med Nick og Jay, når man er Nørrebro gangster rapper?
Ej, jeg ved ikke, hvornår jeg nogensinde er blevet gangsterrapper. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. Men det her spørgsmål, er det ikke lidt, så lad os fjerne gangster. Er det ikke lidt wack at lave musik med Nick og Jay, når man er Nørrebro-rapper? Det er der en, der spørger. Altså, der er ikke noget med lokation at gøre. Altså, der er ikke noget med Nørrebro at gøre. Altså, du ved, der bor så mange forskellige mennesker på Nørrebro, og der er også folk på Nørrebro, som jeg kender, som, hvor folk måske ikke ville tro, de kunne lide Nick og Jay, eller Medina, eller Lars Mosebak, som godt kan lide det. Altså, så længe det er fed musik, så kan man, du ved, sagtens lave med, hvem man har lyst til. Det er jo ikke... Jeg synes, det var et fedt nummer, og jeg er stadig glad for, at jeg har lavet det. Hvordan havde du? Oh, ja, det var et godt svar. Tak. Og held og lykke med det. Mange tak skal du have. Tak fordi du gør. Swag. Siger eliten, dansk musiks fremtid. Sat på et pedestal, hvor far der er langt ned. De forstår ikke deres parter for smand, for jeg overtog låter som har op og tand. De forstår ikke deres parter for smand, for jeg overtog låter som har op og tand. De forstår ikke deres parter for smand, for jeg overtog låter som har op og tand.